Jeg synes, det holder. Det er meget, meget vigtigt, at man har sine meget, meget fine dyr med. Men vi skal til det. Nummer 7 i dag går til Troublemakers. Ja, kom med medaljerne. 3, 2, 1, og så bukker vi. Ja, stort tillykke, Troublemakers. Nummer 6 i dag. Det går til Little Freaks. Det er rigtigt, der er nogen, der kan tage der flere hold, så der er masser af medaljer. Der er dobbeltmedaljer, der er 5 gange medaljer. Sådan skal det være. Kommer medaljerne. 3, 2, 1. Sådan der. Little Freaks. Stort tillykke. Nummer 5 i dag. Det går til Next Teen Attitude. I know you good, I show you good. Let's take it there, let's get right here. I do it right after tonight. I love to see you touch your soul. I love to see you let it go. I love to see you touch your soul. I love to see you tillykke. Er du på disken, eller hvad? Nummer 4. Kæmpe tillykke til Combo Kids. Kom med medaljerne. 3, 2, 1, og så går vi. Sådan der. Kæmpe tillykke. Nummer 3. Nummer 3. Kan du sige nummer 3? Ja tak. Det går til PJ Homies. Betyder Exit skal starte masterball mod AT Coops. Prøv at høre, det plejer at være sådan, at alle danserne, der bliver nummer 3, 4, 5 og 6 og 7, de bliver op på scenen og bukker. Men nu er det kun os, der er tilbage. Ved I hvad? Kan vi ikke lige rykke lidt tilbage? Så spreder vi os ud. Spreder ud. Så tager vi sgu på det selv. Er I klar? Vi kører lige 10 sekunders freestyle. Værsgo at danse. Interesseret, ikke stå stille, ikke stop det. Så bare drop det, og så backer vi igen. Det må være stress at være den. Han til bror, han er frisk, hvor han hen. Hvis han ikke tager den, så bare ringer vi igen. Stort tillykke til jer, sådan der. Tak for lige tonen for alle dem, der lige forsvandt ud af gulvet. Sådan skal det være. Håber vi ses i finalen.